til Daisy og god morgen til jer og velkommen til dagens video, venner. Jeg kan ikke se mig selv forfra. Jeg kan kun se mig selv bagfra, og det ser sådan ud nogenlunde. Jeg har fundet en masse stof, og jeg har fået lidt stof af nogle af dem, der spiller herinde, så tusind tak til jer for det. Velkommen til Daisy, og jeg spiller på en server, der hedder Hyggeland, og den er dansk, eller nordisk i hvert fald. Men det er danskere, jeg indtil videre har mødt, og det har været super fantastisk. Nu har jeg haft DC i et års tid, og stort set ikke udforsket det. Jeg har samlet set nogle 50 timer, og 3 dage med den her Survivor, som er en dame, dudinde. Men jeg har ikke rigtig fået taget mig sammen til at udforske det, fordi hver gang jeg har let efter en server, så har jeg fundet en russisk, og det synes jeg bare ikke er særlig fedt. Fordi man ved aldrig rigtig, hvad det er, de siger til en, vel? Og så finder man først ud af bagefter, at når man er død, at det var det, de spurgte, om de måtte skyde mig, eller om jeg var en good guy. Så kommunikation er en stor ting, at DC, og survival er en stor ting. Det er virkelig, virkelig fedt, at det survival, der er i det her spil, i hvert fald hvad jeg har prøvet indtil videre. Jeg har også været død rigtig mange gange, så det er også en ting. Men det her, det er noget af det stof, jeg har, og så jeg har sovet her i nat. Det har været super hyggeligt. Prøv lige at se en... Altså, det er morgensolen, vi hilser på her. Og prøv lige at se en udsigt, jeg har haft her, mens jeg har boet her. Så men vi skal videre, vi skal lige ind til... Jeg har Mogens. Han står herinde. Se, det er Mogens. Hej Mogens! Har du sovet godt? Fantastisk, ikke? En god gammel Skoda, som vi andre, nogle af os kender den, og nogle af jer kender den slet ikke. Men det her, det er faktisk en tro-kopi af en... Jeg kan ikke huske, hed den 120 LS eller sådan noget i den stil, det tror jeg, den hed. Fantastisk bil, det er næsten samlet og alt muligt. Man skal selv finde de der dimser og dutter, fordi det her er jo ikke en bil, jeg har købt. Det er en, jeg har fundet, og så har jeg samlet lidt på den, så nu kan den trille derud, og jeg har fyldt den op med brændstof, og vi skal ud i det blå, skal vi. Mogens og mig, ikke også, på tur. Dagens afsnit, det kommer til at handle lidt om, at vi skal hen omkring den der vandpost der. Og så skal vi, der ligger et hospital her, det skal vi lige ind på, fordi der er masser af fedt stof på hospitalet. Og så kunne jeg godt tænke mig at komme hen til ham her, Trader Guy, Green Mountain. Jeg var hen hos Trader Guy, altså det er et meget stort map, ikke? Jeg var hen hos ham der, Trader Guy, i går, og der mødte jeg nogle super flinke fyre. Og det var rigtig pænt af jer, fordi jeg fik lidt gevær og sådan lidt stof, en taske og sådan noget. Så mega OP og mega fed server, det vil jeg sige. Så jeg smider et link i beskrivelsen til Discorden. Så kan I selv hoppe ind og tjekke det ud, hvis der I har lyst til at spille noget DC. Jeg kan i hvert fald varmt anbefale serveren, og jeg kan også anbefale spillet, tror jeg. Det ved jeg jo. Jeg har jo ikke prøvet det så meget, men nu skal vi altså ud og give den gas. Så vi skal herfra, hvor vi er nu, hen til vandposten, hospitalet, og så skal vi derhen til. Så der er ikke så meget andet at sige til det, end at... Let's get to it, man! Jeg håber, I sagde på noget DC. Det er jeg i hvert fald. Jeg har virkelig lyst til at udforske det her spil. Mogens har altså også meget stof på sig. Prøv lige at se alt det joink. Tak, skæbne. Det er gratis joink, undtagen bananerne. Dem har jeg købt. Men alt det andet, det har været gratis. Jeg har endda penge her. Jeg har også nogle flere penge i banken og sådan noget. Jeg har også... det fik jeg at vide i går. Man kan også røve en pengeautomat der. Og er der noget, vi skal prøve, venner, så er det da godt nok at brække en pengeautomat op. Det bliver ikke lige nu. Fordi nu skal vi altså lige til hundehandleren der. Og Mogens, hvorfor må ikke komme? Jeg skulle også sætte tindrøret i op foran, selvom det sidder bag i. Så jeg ved ikke, om der er sådan lidt... et eller andet med det, men det er pyt, mand. Lad os komme hen til vores første ekspedition, det er vandposten. Fordi jeg har fundet sådan en drikkedunk. Og den skal vi lige have fyldt op. Det er en god idé at have masser af vand. Fordi det får man brug for. Og mad. Mad og vand, det er en issues. Og der er en zombie-dombi. Og den lader vi bare stå, og så drøner vi bare videre her. Så lad os lige se en gang. Der skulle være en vandpost lige her et eller andet sted, jo ikke? Det har vi set på mappet, så det er bare lige, hvor den så er henne. Lad os lige prøve, lad os lige bremse den. Nej, vent lidt, den er lige der. Er det ikke den der? Jeg tror, det er den, der er lige her. Den er lige der, mand. Det var ikke så svært. Sådan der, lad os lige slukke for Mogens. Og okay, nu kommer der en zombie løbende. Det er jo sådan lidt rib, ikke? Men det kan vi da lige... formentlig gør et eller andet ved, når nu han kommer herhen af.
Jeg ved ikke, hvor god jeg er til at ramme, men det gik der lige. Jeg ved ikke, der er kun et skud i den her gang, ikke? Som det, og det er sådan lidt... Lidt ribe, ikke? Har du noget godt på dig, min ven? Man kan jo loot dem her jo. De kan have en masse ting i deres slot, så det er sådan lidt vigtigt lige at huske at gøre. Oh, der ligger et eller andet her. Tracksuit jacket, men den skal vi ikke have. Den er dårlig. Den er skrald. Vi har noget, der er bedre. Lad os se. Vi har den der, så skal vi lige have den over i hænderne, og så kan vi lige fylde den op. Sådan der. Så er der altså water for days, mens. Jeg skal lige finde ud af, om den her, den skal have noget mere vand, hvis jeg kan det. Fordi det er altid lidt nemmere, når man er i nærheden af en vandpost. Fordi de skal have ret meget vand i, for ikke at ryge og sådan noget. Men jeg lader mærke til, at motoren, den lyser gul derinde. Så det kan godt være, at den er ved at være klar til vand. Nå, det tror jeg ikke, den skal. Lad os se en gang. Jeg tror, vi tager den her i hænder. Nu er den lat, så lad os se, om vi kan komme ind igen, ligesom vi gjorde før. Der. Der. Ikke? Det er lidt wonky, at man skal stå helt derhenne, vil jeg sige, men sådan er det bare, ikke? Men lad os så se, så skal vi skal hente nu næste mission, det er hospitalet, og det ligger lige der, så vi skal lige lidt fremad, og så skal vi dreje, og så kommer vi hen til hospitalet, ikke? Lad os komme afsted, mand. Se, nede der ved motorindikatoren, og lyser den lidt gult. Det kan godt være, at det betyder, at den skal have vand. Benzin er der nok af. Skal vi lige se, hvor hospitalet er. Kunne det ikke godt være det der? Det kunne godt ligne det der, ikke? Jeg ved ikke lige, om det kunne ligne, men... Lad os lige tjekke mappet en gang. Det er lige her. Er der nogen... Det lyder som om, vi får selskab af en zombie. Men nu har jeg jo lige taget mit gevær frem. Hvor er den her? Og den er der. Der er også en der. Og det er også der er rimelig mange. Okay, men vi tager lige den her i stedet for. Den er lidt hurtigere, i og med, at der kun er et skud i hver, ikke? Okay, hvis I bare... Altså, det er meget fedt, når de er sådan bare interesseret i bilen, fordi så er det lidt nemmere. Så bare lige passe på, at vi ikke får slået bilen alt for meget. Det ved jeg ikke, om man kan. Altså, jeg kom til... Nå, det skal du ligge der, hva'? Nu du selv om. Har du noget på dig? Du har ikke noget på dig. Har du noget på dig? Server restart, selvfølgelig. Nu har jeg jo bare lige sat gang i det her. Men vi skynder os lige at få tjekket hospitalet. Der er bandage. Det har vi sådan set masser. Der ligger sådan en. De her tasker, de er faktisk ret gode. Hvis ikke man har noget, der er bedre. Fordi der er rimelig mange slots i. Og slots er godt. Slots er godt. Hvad er det der? Det er piller. Det er rigtig, rigtig godt. Fordi det kan... der var noget lige her. Faktisk flere piller. Man kan ikke rigtig få for mange piller. Fordi man kan få alle mulige slags sygdomme. Det er survival, og en af tingene, det er... der er alligevel også plads til 100 ting i den der. Det er ikke så tosset. Godt, hvad vi lige skulle... Vi tager den der med, og så... Fordi altså, planen er jo at bygge en base. Og det gør ikke noget at have lidt forskelligt stof, fordi det går også i stykker hen ad vejen. Og hvis man så ikke lige kan lave det på én gang, man skal bruge nål og tråd og sådan noget, så er det sådan set meget fedt at have lidt ekstra. Det er det, jeg gider ikke. Det er bare et par handsker, ikke? Det er lige meget. Det gør ikke noget. Må godt beholde. Er der noget spændende herovre? Ej, det er der ikke. Sådan der. Nå, okay. Men jeg kan lige se, at der er noget server genstart. Det skal jeg lige tage højde for, så finder vi ud af. Så må du gerne køre opad, fremad, udenom de der, ja, og så bare derudad. Så kører vi lige lidt hen et sted, hvor vi måske lige kunne survive, mens der genstarter. Så arbejder vi os videre derudad, fordi altså, målet er traderen, og jeg har lyst til at have jer med, så det håber jeg, I har lyst til. Der er noget mere, man ikke... det ved jeg ikke. Det er også lidt meget. Lad os bare komme videre. Og hvad vi lige skulle tage med et højere gear her, ikke? Okay, vi kører lidt stærkt. Det er vi ikke så gode til. Vi skal køre... det er jo ikke GTA det her, vel? Så vi kører pænt. Jeg skal
lige se, kan vi komme ind lige her? Det er faktisk godt. Og en der. Lad os lige se, om der er noget, fordi der kan godt ligge noget af det, vi skal bruge. Jeg ved ikke, hvad de der projective cases er. Ej, det ved jeg faktisk ikke lige, hvad jeg så gider ikke tage noget, jeg ikke ved lige, hvad jeg er nu. Jeg har fundet dem masser af steder, så det er ikke fordi, at de er totalt sjældne, så det er nok ikke noget sådan fuldstændig crazy. Lad os lige se. Det er altid godt lige at... Nogle af de her huse, der ligger herude, sådan lidt væk fra det hele, dem må man godt lige kigge i, fordi det er der, det gode loot, det kan ligge. Dem, der ikke ligger lige op og ned af spawn points og så videre. Og spawn points, de er, jeg der ikke kender DayZ, så er spawn points. Det er hernede omkring kysten, ved elektro og sådan noget, alle det her, Kamurua og Kaminka og sådan hernede, det er spawn points. Så det er ikke fordi, vi er forfærdeligt langt væk fra det, vi er heroppe lige nu. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at komme op i noget af det her område heroppe, fordi altså det er i hvert fald, hvad jeg har fundet ud af ved at høre lidt om det på YouTube, det er at komme så langt væk fra spawn points, jo bedre bliver lootet også, ikke? Jeg skal godt finde noget fedt loot lidt tættere på, men det er ikke nødvendigvis, at man faktisk finder det lige der tæt på. Der løber en derude. Men det er bare en zombie. Men altså DayZ er et fedt spil i forhold til, at det er sådan open world. Og jeg er ret sikker på, at der er rigtig mange ting at byde på, som er spændende. Er der noget krudt i den her? Det er der nok ikke, vel? Nej, der var der ikke. Jeg skal lige af med den der. Jeg er nok ikke helt sikker på, om jeg har plads til den. Jeg lægger den lige her, for jeg skal lige ordne ham der zombie-tingen der. Når nu han kommer farne lige om det øjeblik, jeg synes, han skal spille smart. Og han er løbet derovre måske. Okay. Men jeg synes, det er super hyggeligt, og jeg synes, det faktisk er et rigtig, rigtig flot spil, når man tænker på, at det er ikke noget crazy AC, men jeg synes faktisk, det er et flot spil. Så jeg håber, I kan... Det var på grund af server genstarter, der var lige lidt små problemer. Så stopper videoen lidt brat her i dag, men jeg håber, I har nydt første afsnit af DayZ. Jeg håber, I har lyst til at se mere. Husk at smide nogle thumbs og like og kommentarer og alt det der, så vi kan få gang i dagens kommentar igen. Det savner jeg rigtig meget. Men jeg håber, I har nydt det, og jeg håber, I har lyst til at se mere. Og jeg beklager afslutningen, men det var altså lige sådan, det blev for i dag, desværre. For jeg vil rigtig gerne lægge en video ud til jer. Og så har I hvert fald lige fået set en intro til, hvor langt vi egentlig er, og hvad vi kan og ikke kan, eller langt og langt. Men vi er da kommet i gang. Vi er i gang, venner. Så til vi ses igen, så må I have det rigtig godt derude. Pas rigtig godt på hinanden. Hey, tak fordi I kiggede med. Hey.